Du skal ikke sidde og snyde den, eller? Jeg snyder sgu da ikke. Jeg tog dig i at snyde forleden. Det gjorde, gjorde du da. Ej. Snyder helvede til. Ja. Hold til, hvem er flest kort, var? Ja. Lad mig se det sådan her. Forleden dag, der spillede vi Rommi, som vi altid gør, mig og Neller. Ja, altid. Ja, og så, så sad jeg tilfældigt, fordi jeg skulle skrive ned vores point. Og der havde Neller 80 point, jeg talte med ham, ikke? Så siger Neller 95. Jeg sagde 90, og jeg havde talt forkert. Nej, du sagde 80. Du sagde 95, og jeg sagde 80, for der var 80. Du snød med 15 point. Hvis nu han gør det hver gang. Jeg har talt forkert. Ja, det er rigtigt. Helt sikkert. Bro, jeg synes, det er sjovt ved at vinde, når man snyder. De gamle røver. Nej, den går ikke den der. Nå, Neller og jeg, vi hygger rigtig meget med at spille kort. Rigtig meget. Det er faktisk en af de ting, vi gør. Vi gør det også om sommeren, men vi bruger det rigtig meget om vinteren også. Der spiller vi. Mest, altså, nu kan vi er rigtig forelsket i Rommi 500. Meget. Ja. Men man kan også sagtens spille nogle spil. Og faktisk en rigtig god ting mod mørket her. Det kunne være at sige til, hvis man har børn, sluk ned for computeren et øjeblik, og så samle familien eller venner, hvem der nu er der, børnene og deres venner, og spille Matador. Ja. Eller, hvad hedder det, Monopoly. Ludo? Ja, hvad med Monopoly? Det er faktisk samlet børneudgaven af Matador. Er det? Ja. Er du sikker? Ja. Nå, det er også, vi laver ikke så meget spil. Man kan også lave det der, med hvor at, man skriver for eksempel Madonna i din pande, men du ved det ikke selv. Nej. Så skal du gætte, hvem du er. Ja. Det er meget skægt. Det er skrevet sjovt. Ja, det er så sjovt. Det gjorde vi altid i sommerhuset med mobber og de andre. Men spil er en rigtig dejlig ting for at komme ud af mørket, vil jeg sige. Ja. Fordi det er hyggeligt. Og så, hvis det er, man har det dårligt med mørket, så kan man glemme mørket. Og så selvfølgelig med alle vores hyggeting samtidig, ikke? Så kan du sgu aldrig gå helt galt. Det kan det altså ikke. Er det ikke rigtigt, Neller? Jo, kom så. Ja, vi skal ikke snakke os ud af den her. Nej, din tur. Kom så. En anden ting, det er simpelthen nødt til lige at fortælle. Og det er jo selvfølgelig, altså til alle dem, der ikke gør det her, som jeg skal fortælle nu. Ja. Der er det lige meget. Men for os, der gør det, det vil I forstå nu, så vil mig og Neller gerne vise noget, vi har nu. Hvad passer sammen med lys, hygge, mørke udenfor, kortspil? Godt selskab af venner. Det gør en smøg. Og vi må ikke ryge indendørs. Nej. Det må vi ikke, for det stinker af helvede til. Så gør vi bare sådan her. På vores nye elsmøg. Mig og Neller har fået en hver. Mm. Okay, jeg røg ring. Ej, hvor er du dårlig til. Du laver sådan noget. Jeg kan ikke finde ud af det. Er du klar? Grøn, hvor gør det. Prøv at spille. No lips. Ej, det kan du overhovedet ikke finde ud af. Nej. Ej, du er bare ikke så gammel, du er ikke. Du kan ikke så meget. Du er god til at lave makeup. Du lille ven. Du er god til at lave makeup og hår. Det er, og du er også god til at være glad i mørke. Og det skal I også blive. Vi hjælper jer. Vi er her. Hej med jer. Så videre. Kom nu. Ja, jeg klapper af. Næste gang du snyder, så får du et håndkantslag. Jeg snyder ikke. Hvem er fiks på Ingvar? Nej, lad være. Ja, det skulle du, fordi jeg er god til at spille. Så er det jo lidt kort, der skulle ligge ned.